Hej Jane. Hej. Hvordan er det at være med i håndboldmanager? Jamen det er bare så frygteligt. Altså sidste år, der endte jeg bare på side 2. Og så tænkte jeg, det kunne ikke gå så galt i år. Så jeg meldte mig igen. Men de mobber en. Og bare fordi man ikke er den bedste, så går det bare helt galt. Og så siger de vil hjælpe en, og vupti, så mister man endnu flere point, og så kommer de valsen ind på lærerværelset og er bare så glade. Det er bare så hårdt at være med i det her. Stine, hvordan er det at være en del af ting her ligaen? Jamen, det er faktisk overhovedet ikke sjovt. Jeg føler nu, at jeg bliver nødt til at lægge mig som sidstepladsen, fordi jeg er så bange for, at folk bliver sure på mig, hvis jeg får for mange point. Og jeg føler bare ikke, at man kan være et sportsmenneske i det her spil her. Og jeg synes egentlig, at det er... Jeg forstår ikke, hvordan man kan tillade, at der skal foregå sådan nogle spil her på skolen, og man bliver mobbet sådan. Er det sådan, du ligefrem oplever chikane? Ja, i høj grad. Vi har lagt tudkiksen væk. Ja. Vi har fundet en håndboldspiller, som kan vise os, hvordan laver man et ægte hopskud. Ja. Og han er skide god, og det er fuldstændig bare det, vi skal kigge efter, Stine. Ja. Hvis vi finder sådan en spiller, der ser lige så godt ud, som han gør, så vinder vi det her. Så formålet med det her, det er simpelthen at få flere point. Og det gør vi bare nu. Så watch out derude. Allan, du deltager jo i Tinga-ligaen. Hvad synes du om dine konkurrenter? Jeg synes, at det er meget godt, de er med, fordi at, så var der ikke noget spil, men det er jo en formsag. Altså, de er der bare for at være der. Der er ikke nogen af dem, der kan slå mig. Snakker med mig selv, taler til den tomme luft. Jeg truer mig selv, gruer for mig selv, hvor er nu min snus fornuft? Mit hjerte slår på en helt ny måde, og det er en helt ny gåde, som du har givet mig. Jeg er tosset og skør. Du skal lige vente, Jørgen. Jeg snakker lidt igen, flakker lidt igen, spørger mit hjerte en gang til.